tidligere på RC. Gulvet skal selvfølgelig også støvsuges som voksen. Det minder mig om en episode nede i butikken, hvor jeg arbejder lige pt. Jeg gik rundt og støvsugt sådan her. Christian, du ved godt, man kan forlænge støvsugeren, ikke? Hva? Nå, ja, selvfølgelig, det er jo bare lige... Altså, jeg vil selvfølgelig lige nå ud til hjørnerne, du ved, ikke? Jeg er jo omhyggelig, ikke? Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer jer en ny episode af Kendte. Nej, det er forkert. Hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af Tilbageblik, hvor min kæreste og jeg vil kigge tilbage på vores forhold. Fuck, jeg er dum. I har stillet os en masse spørgsmål inde på min Facebook, så dem vil jeg læse op, og så vil vi så godt vi nu kan svare på. Jeg skal lige finde mig gerne underhånd med vand. Hvad så? Jeg er professionel. Bare du siger det, så jeg er allerede færdig. Den første er fra Nikolaj Veldt Jacobsen. Kommer hun til at lave en kanal? Hun har faktisk allerede lavet, eller jeg har faktisk lavet en kanal for hende, fordi hun ikke selv kan finde ud af det, fordi hun er sådan doven og sådan noget. Ja. Jeg har også en gammel kanal. Ja. Jeg har 33 subscribers. Skal vide hvorfor? Score pligt nummer 2. Nok er jeg ikke Lars Larsen, men jeg kan godt få dig til dyner i nat. Den siger man altså kun til sin mor én gang i sit liv. Og det har jeg allerede gjort. Ved du, hvad du kommer til at lave på din nye kanal? Nix. Nå. Den næste er fra den samme person. Hvad er det bedste ved mig? Det ved jeg ikke. No. Jeg skal nok lige prøve at være seriøs her, for ellers så får jeg et desk lige om lidt. Yeah. I forhold til det forhold, jeg havde sammen med en vis anden person, så giver Emma mig alt det, som jeg ikke havde i det tidligere forhold. Måske ikke begynder at få nogle forkerte tanker derude. Har jeg udtrykket på? Ja, det har jeg godt. Emil Poulsen. Hvordan kan hun holde ham ud? Det ved jeg heller ikke. Det kan jeg ikke. Nej, se. Han er okay, når han sover. Så du bare stiger på mig, når jeg sover, eller hvad? Selvfølgelig. Nej, okay. Uber H. Iversen. Er hun lækker? Nej. Men Jonas Krak, er Christian lækker? Nej. Nå. Shit. Nikolaj Veldt Jacobsen igen. Er hun gamer? Ja, men hun er pisse dårlig. Ej, jeg er da faktisk okay til Sims. Til Minecraft, ja. Til Sims, ja. Sims gamer nummer 1. Mm. Prøv at spille nogle spil, hvor det kræver måske lidt hjerne. Ved du hvor meget hjerne det kræver at spille Minecraft? Jeg har set på hjernedødt der. Kom og se min nye dørklokke, jeg har lavet. Hvad? Du kunne godt lide den dørklokke. Ja, men det er jo fordi, hvis jeg ikke siger, at jeg kan lide den, så bliver du sur. Jeg bliver nødt til at lade, som om jeg kan lide den. Ikke? Emil Poulsen, hvem bruger du mest og værst? Det gør jeg. Hvor jeg kan ikke sove om aftenen. Jeg skal henskaffe mig sådan en gasmask. Og det er kæft. Og det er bare sådan foran alle, ikke? Selv når jeg får venner over, ikke? Og hun er ligeglad med, hvem det er. Hun render bare rundt og skider hele tiden. Hvad? Hvis man ikke må bruge det i sit eget hjem, hvor man så prøv lige at lære at snakke dansk, før du kommer ud med en udtalelse, mand. Jesper Bak Christensen. Hvornår inviterer I på te og scones? Næste spørgsmål. Simon Nielsen. hvad er det bedste ved Christian? Jeg sidder lige her. Det er nok hans humor. Jeg ved godt, jeg har dårlig humor, men jeg får det mindste løn for det. Så fame. Ja, du er bare sammen med mig, fordi jeg er fame, eller hvad? Ja, jeg er golddigger. Ja, of course. Christian Persen. Børn. Ja, masser. Vi gemmer dem i vores kælder. Hvad? Jeg tænker overhovedet ikke på børn. Det eneste jeg faktisk tænker over, det er faktisk at lave videoer til jer derude og underholde. Jeg tænker selvfølgelig også på dig. Men jo, det kunne da godt være i fremtiden, at jeg kunne overveje at få nogle børn, ved jeg ikke. To slavebørn, ja. Luke? Ja, fordi barnet skal hedde Luke, fordi du gerne vil have, at jeg en dag kan sige Luke, I am your father. Fucking dumt. Marius Nuka Amsen. Jeg tænker på ham der, Arne Nuka Krim. Hvad er jeres mest romantiske øjeblik sammen? Har vi haft et romantisk Det var første gang, vi betalte regninger sammen. Vi har været ude og spise kinesisk sammen. Det var da sammen med en masse mennesker. Ja, fordi der er jo mange mennesker, der sidder ved en restaurant. Jamen. Nå ja, vi havde venner med. Ja, det havde vi jo også. Det er rigtigt. Lise Nguyen? Hej. Hvad er jeres fremtid? Lige nu der går hun på... hvor er det nu, du går hen? HX. Og jeg går på EUD. Så jeg er ved at uddanne mig til at blive butiksassistent. Og du er ved at uddanne dig til at... Jeg aner det ikke, men jeg vil gerne på universitetet. Stræber. Fucking stræber herovre. Sissel Olsen Melding. Hvordan mødtes I? Det kan jeg ikke huske. Det var på grund af, at i 10. klasse, der skulle jeg lave sådan et projekt til skolen, hvor jeg skulle ind til... Det var noget med... Jeg er fucking forfærdelig til at forklare ting. Du skulle interviewe mig til et skoleprojekt. Ja. Ja. Og så det kunne du bare have sagt. Hvad skulle du bruge det der til? Skoleprojekt. Ja. Ja, men hvad skulle du... Helle Single. Hvad er jeres yndlingsret? Min, det er tarteletter. Min, det er sushi. Helle Single igen. Hvis I skulle rejse et sted hen i verden, hvor skulle det så være? Japan. Hvad kan man lave i Japan? Og spise sushi. Så vil du simpelthen spille en masse penge på flybilletter og hoteller og sådan noget, bare for at komme til et andet land og spise sushi, når du bare kunne tage på en restaurant i Danmark. Man kan også fange en farfish. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at tage til Italien en dag, fordi jeg har nemlig afstamning nede fra Sicilien af. Det er derfor, jeg hedder Bruno til efternavn. Jeg har noget mafia-slægt. Så kan vi spise pasta. Du vil bare gerne til et andet land for at spise noget mad, de har nu. Lige så godt bare kan få det her. Oliver Lau. Hvem kyssede ham hende først? Det kan jeg heller ikke huske. Det var dig, der kyssede mig først. Var det godt? Det ved jeg ikke.
Nå, okay. Det er et tegn på, at det ikke var. Jeg kan godt huske, første gang du prøvede at snave mig, og det var bare sådan, dine tænder kom nærmest med, og så du prøvede at bide fjeset af mig sådan. Jeg kan også huske, oh god, dengang jeg skulle lære dig at snave, ikke? Det er bare sådan, jeg sagde, du skal bruge tungen, og så sidder du bare sådan her. Hvad sådan? Nej, vent, jeg skal lige huske at introducere dig. I'm sorry. Thomas Mink. Minke? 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 Hvad synes Christian om, om kærestens hår? Altså, jeg har fået at vide mange gange, at du ligner en mand. Er det duen, du har der? Du vil bruge dig skæg. Johannes Stistrup. Hvem spurgte, om I skulle være kærester? Det var mig. Du gav mig sådan et papir her, hvor der stod virkelig stort hjerte. I al evighed vil jeg elske dig. Jeg magte altså ikke at læse det hele op. I'm sorry. Du troede lige, jeg var romantisk der, hva'? Ja, gå dog hjem, mand. Hvis du tager første bogstav af alt det, hun skrev, ikke op, så stod der, vil du være min kæreste? Det tog mig fucking lang tid at finde ud af det. Det tog mig sådan 5 minutter at skrive. Du har virkelig kedet dig. Den næste er fra mig og Julie Strandberg Hansen. Jeg er ikke kreativ nok til at komme med grinende spørgsmål, så jeg vil bare sige hej. Hej Maja. Helle single igen. Yndlingsfilm. Jeg kan rigtig godt lide The Dark Knight. Jeg synes ham der Heath Ledger, der spiller Jokeren, han er rigtig god. Du har engang set den. Hvad fanden laver du, mand? Min yndlingsfilm, det er Toy Story 2. Jesus Christ. Og så er den også sørgelig. Når man først sidder og snakker med sit legetøj, så er der gud fanden et eller andet, der har sørgeligt sit liv. Morten Moller Sørensen. Hvor mødte I hinanden? Klokken var cirka 3. Hvordan fanden kan du huske, hvad klokken var? Ida Jensen, hvordan er det at have en YouTuber som kæreste? Fuck fedt. Ja, fordi fucking mæh! Melissa Kuldal Madsen. Kuldal. Melissa Kudal! Hej Emma! Hej Melissa! Hvordan går det? Har du det godt? Men fuck er det her? Vi er i julebørsen. Hvor lang tid har I været kærester? Vi havde faktisk månedsdag her i forgårs lørdag, men jeg var til LAN party i weekenden, så vi tog ikke hinanden. Jeg er bare en god kæreste. Det er godt, jeg får en ven over. Hyggede jer der i weekenden? Ja, vi fik nogle røde bøffer og noget champagne. Det er mega sjovt at snakke om det her, fordi vi filmede faktisk det her fredagsdagen før vi snakkede om det, som egentlig burde være sket. Fucking mindblown, ja. Vi er i julebørsen igen. Hund versus kat. Jeg har da sådan noget med, at katte, de passer meget sig selv. De hader bare mennesker generelt, ikke? Og hvis du prøver at æbe dem og sådan noget, bider de bare hånden af dig. Hunden, de skal sådan opdrages, og de har respekt for dig og sådan noget. Så jeg kunne virkelig godt tænke mig en hund. Nu har jeg så godt nok en hund her, men okay. Hund? Jeg har ikke en hund. Nå ja, du har en ko, det er rigtigt. Nej. Du æder jo fandme som en ko, du er ligesom, at du har 4 maver. Hver gang jeg køber noget på McDonald's, ikke, så lige pludselig ser jeg mig om hjørnet, og så min fucking hamburger væk. Hund eller kat, det er meget, meget tough spørgsmål. Det kan jeg ikke svare på. Guldfisk. Der er ikke ret mange ting, hun kan. Guldfisk? Thijs Tengler, hvad er det dummeste, Christian har gjort? Det startede den dag, han blev født. Så kom det hele på bordet, hva'? Det er de ude i børsen igen. Er du desperat eller sådan noget? Yndlings fodboldhold. Det der for FIFA. Jeg kan godt lide Manchester. Det der for FIFA. Ved du, hvor mange fucking hold der er i FIFA? Det der for FIFA. Jeg kan godt lide Manchester, fordi min far kommer fra Manchester. Det er de julebørsen, prøver jeg. Har du ikke andet at lave? Altså, yndlingsdyr. Jeg vil godt sige, det er en ko, fordi jeg vil gerne støtte på min kæreste. Jeg kan godt lide pingvin. Anders Lykke Bertelsen. Spiller i Minecraft. Rigtig meget. Du kan tage det der Minecraft, så kan du stikke det lak op i hjem. Lagt. Så kan du stikke det langt op i hjemmetarmen. Prøv at sidste gang jeg spillede Minecraft, det gør, der havde jeg min lillebror med, og så nogle andre venner med og sådan noget. Oh, nej, du var der også. Der har min lillebror bygget sådan virkelig flot hus, ikke? Og så var vi lige nede og grave i undergrunden. Og så da vi kom tilbage, der havde en af mine venner sat hans hus i brand. Lukas Stolte Knudsen. Hvem bestemmer i forhold? PS, elsker din video. Tusind tak. Jeg bestemmer. Og det kom hurtigt frem da. Lige præcis. Jesus. Du skal kende din plads. Muhammad Aziz. Spiller i Pokémon Go? Faktisk så bor jeg i en lejlighed lige ved siden af banegården her i Viborg, og der er selve banegården et gym, så jeg kan nå gym fra min sofa af. Muhammad Aziz igen. Hvilken superhelt er jeres yndlingssuperhelt? Jeg kan rigtig godt lide Batman, alene af den grund, at alle andre superhelte man ser, de har altid sådan nogle magiske kræfter. Men Batman, han har ingen. Han har bare bygget sin egen dragt og skaber sine egne kræfter på den måde. Det er badass. Min yndlingssuperhelt, det er også Batman. Fordi han har en sørgelig baggrundshistorie. Ikke fordi jeg har set nogen Batman-film. Hvordan fanden kan du vide, at han har en sørgelig baggrund, hvis du ikke har set den? Fordi jeg har spoilet. Nej, det er ligesom hver gang jeg sidder og ser en film med hende, ikke? Så er hun sådan, åh, jeg bliver nødt til at vide, hvad der sker. Så går du bare ind på Google og spoiler det, ikke? Og sådan, prøv her, om 5 minutter, der får du svaret at vide, jamen jeg ved ikke, det ikke. Bag det julebørsen igen. Hvis I spiller Pokémon Go, hvad er jeres yndlings Pokémon så? Jeg kan godt lide den der Slowpoke, fordi den minder meget om mig selv, jeg er pissed off. Min yndlings Pokémon har nu kæft, Squirtle. Sidste spørgsmål er fra Silas Johansen. Hun siger hej. Farvel. Du bare husker at smile ind til kameraet, ikke også? Folk ligesom kan se, at du nyder det her. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen, og at den gav godt grin. Husk endelig at tjekke beskrivelsen ned, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. I vil også kunne finde et link til Emmas kanal, når hun engang gider at starte. Men det er jeg sikker på, hun gør meget snart, ikke også? Nej. Nå, tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på onsdag. Så må du gerne pisse af. Åh, der vil godt med meget plads nu, mand. For jeg kan ikke fortælle jer, hvor meget den der fucking fede røv, den fylder i den her sofa.